Jeg tror, at min stil er ret statement-sko. Kan jeg godt lide vilde sko. Jeg er grundlæggende egentlig til hverdagen mest en sneakers-pige, men man kan sige, at min skogarderobe er halvdelen af sneakers, og resten det er altså sådan nogle vilde. Så det er som om, jeg kompenserer. Hvis jeg ikke skal have sneakers, så går jeg all in, og så skal det bare være guld, og det skal være pink, og det skal være vildt. Jeg er ret... når det kommer til sko, jeg ser dem næsten som små kunstværker, så jeg falder bare sådan, jeg bliver forelsket. Så det er sådan et eller andet, der bare gør, at når man for eksempel går ind i en af ens yndlingsskobutikker, så er der bare et eller andet, der catcher mit øje, og så er det ligesom det, jeg slår til. Det er også en gang imellem selvfølgelig, hvis man skal til en fest eller andet, så finder man de sko, der ligesom matcher en kjole, hvis man ved det. Men generelt set er det sådan ret impulsivt og sådan kærlighed ved første blik. Den her fikse sag er et af mit nyeste køb og har reddet mig igennem vinteren og kommer til at redde mig sikkert nogle måneder frem. Den er sådan meget typisk mig, fordi det er virkelig ikke en særlig pæn sko, tror jeg de fleste vil sige. Men den har bare et eller andet, der gør alligevel, at jeg synes, jeg bliver ret forelsket i den. Den er totalt praktisk, og det er ret godt. Det er også derfor, jeg godt kan lide sneakers. Altså når man bor i Danmark og med det her vejr, så bliver det nødt til at være lidt praktisk, så man ikke glider. Og dernæst synes jeg bare, den er sjov med det her orange, som ligesom pepper alting op, så den ikke er helt sort. Den er fra Kenzo og H&M's samarbejde. Og ja, den er varm og praktisk, og så synes jeg, den er mega fed til, hvis man har lidt mere feminine ting på. For jeg kan godt lide, hvis jeg for eksempel har noget feminine på som det her, at man så på en eller anden måde sætter noget kontrastfuldt til, så det alligevel bliver lidt drenget stadig. Så de er skide gode og praktiske og sjove.